Ja, der var som sagt højtiderne. Vi laver altid juledekorationer inden 1. december sammen med familien. Og jeg er ude og samle materialer. Så har vi påske. Der er selvfølgelig påskeløb. Vi ligger lige ved siden af kirken, så vi er også over på, på kirkens plads. Og i år har vi lavet en aftale med, at vi skal ind og, se kirketårnet og sådan nogle ting, hvad graven vil vise frem. Så har vi også lavet det Halloween, men altså, ja, det er lidt forskelligt. Det er også, hvad forældrene de synes, at vi skal, og fastelavn og så videre. Og vi fortæller lidt, hvorfor vi holder, og hvem er Jesus og sådan nogle ting, når vi går rundt. Så, men ellers er det kun noget, vi snakker om i højtiderne. Yes. Er der andre, der har nogen, der har spørgsmål til det? Det tænker jeg ikke, der er så meget i. Vi går videre.